Hvad sker der på skolen nu, når der er nyfaldet sne og et fritkvarterende en stor sneboldkamp? Jeg synes simpelthen, det er for dårligt, at det ikke må foregå i skolegården. Hvis man ikke kan lide sne, så må man bare blive indenfor, og sådan er det. Der kommer en af de små snotunger. Nej,